Lige om lidt, der vil I blive sendt ud på et lille startløb for at få jer spredt, så I ikke kommer til at stå. Sådan start en prolog, som går i gang lige om lidt. Og prologen går ud på, at I får udleveret et kort. Det ser sådan her ud. Og der er nogle forskellige poster på, som vi skal ud til. Der er cirka 10, og vi bliver nødt til at stryge en. Det var nummer... Det var nummer 9. Den er der stadigvæk. Der står bare, hvad svaret er. Den tog for lang tid, så den er blevet skrottet. Den får bare svaret på kvinden. Ja. Men så bag på det her kort, der er der sådan et lille skema, hvor I kan skrive de forskellige tal ind. Der er ved hver post, og det skal så sættes sammen til en kode. Og den kan I få tjekket lige hernede ved...